Dragon Peace her. Og Little Skull og Dragon Skull her. Vi skal lige lave en lille challenge her. Vi har noget... Vi har taget to hver kompagnoner. Og så har vi så nogle her. med noget pørefrugt indeni. Ja. Og så er sådan noget. Jeg har smagt det her, og så havde vi også taget sådan noget her. Og det dufter sådan stærkt. Ja, jeg tror ikke, I kan læse det, men det hedder græske kalamata oliven. Jeg har aldrig smagt det før. Og det her, det hedder... Nej, det kan jeg ikke se her. Nå, det hedder grønne oliven. Det er nok de her. Jeg tror nok, nogen af jer har smagt dem. Jeg ved det ikke, men jeg har smagt dem, men lillebror har ikke. Dem her. Sådan en her. Grønne oliven, det er sådan en her. Ja, med sådan noget her frugt indeni. Der med sådan noget grønt, noget peberfrugt indeni. Ja. Det her, så, det er en, hvad hedder det? Det er den græske kalamata oliven. Det ligner lidt sådan en lille løg. opti, men vi har ikke set, hvad den smager. Vi ved ikke, hvad den smager endnu. Nej. Jo, jeg ved, hvad den grønne oliven smager. Ja. Så har vi en tomat. Det ved jeg ikke godt, tomat. Det er bare for at få smagen væk. Den smag væk. Tror vi. Så lidt syltede agurkstykker. Vi har 2 hver. Ja. Og vi har det på et bræt, fordi så kan I også se det. Øjeblik. Ja, vi skal... Så skal vi også bruge sådan nogle... Okay, krummer. Ja, sådan nogle... Okay. Kan I se krummerne? Nej, det kan de ikke. Jeg ved ikke, jeg kan ikke vise det lige nu. Vi skal bruge sådan nogle her krummer. Man kan se det. Er det nemt at se? Nej. Hvis I kan se det. Det er Krummer. fra kammerjunker. Ja. Nogle krummer herfra. Jo, kammerjunks krummer smager godt. Ja. Og hvis jeg tager mig lige nogle flere krummer. Kan du ikke lige tage en halve til mig? Jeg skal bare lige have noget ovenpå. Ja. Nu skal det ikke blive for en lang video. Ja. Så får vi lige kommentarer tilbage igen. Vi fik lige taget nogle ting frem. Vi skulle lige have noget slik med. Jeg havde stadig kampen tænder om det vildeste slik. Så har vi for eksempel sådan nogle her. I kan ikke helt se, hvordan det ser ud lige nu, for jeg har taget nogle. Og det her, det er så de der tænder. Det her, og bruge den anden ting. Det her, det er jo challenge 2 i denne her video. Og det her, det er sådan nogle chokoladebamser med sådan noget. Hej Mini. Sådan noget her inde i. Så har vi en slikkepind. Eller 2. Jeg har han. Så har vi, så har vi 2 af sådan nogle her. Jeg har i hvert fald. Ja, det har du også. Så har vi sådan et her jordbær hver. Jeg tager lige at spise den. Det er fyldt med sukker og alt det der. Og så har vi sådan en her. Jeg har smagt de her før. Jeg har smagt alt slikket før. Og De er den sådan her noget cremebamse har jeg kun desværre en af tilbage. Fordi jeg spiste 2 andre. Det var i går. Jeg Det var spiste slikdag i går. Det var det i går. Okay. Så lad os, Men vi blev også klippet i går. lad os så starte det hele med en. Jeg kan ikke lide den. Okay. Jeg kunne ikke lide den her. Heller ikke dem her. Særlig godt. Dem kan jeg heller ikke lide særlig godt. Nu du taber den ned i Hvorfor gang. er den? Hvorfor fed den er egentlig? I forhold til de andre slags. Okay. Og så har vi også sådan en her rød en. Jeg har spist min. Ja, og det har jeg så ikke. Og vi har så også... Ja, okay. Skal vi komme i gang? Her. Sådan en der. Øjeblik, lad mig lige. Blå. Den ene her. Så tager jeg lige en her. Og så har vi også
Vi har blå, lyserød, gul og Og så har vi orange. sådan en her, og sådan en der. Gulagtige, og så, jeg ved ikke, er det gulagtige? Den er sådan grøn. Grønagtige gul. Ja. Ja. Sådan lille. Og så har han også sådan nogle her tænder. Ja, som jeg har vist. Hvor ser du dum ud. Men, okay, lad os komme i gang. Kom nu. Skal vi i gang? Jeg tror ikke, det er en god idé at bruge kronerne. Du skal ikke have så mange kroner. Du skal have lige så meget som mig. Ja, I kan se, der kommer lidt lyseffekt her. Tror jeg. Okay. Vi bliver lige nødt til at pause videoen imens, så er vi tilbage igen. Ja, okay. I ved allerede, hvad vi har. Så vi har også et glas af vand. Med vand. Jeg har en med nogle bier. Ja, I kan se, at jeg har tilføjet lys. Ja. Øjeblik. Så, man kan se det her. Det gjorde jeg bare fordi, så man kunne bedre se. Skal jeg lige stoppe videoen for skyld. Sådan der, ja. Nu er jeg Okay, tilbage. fint. Jeg skal lige have så har vi sådan et der vand. Er det ikke glas? Ikke vand. Et Glas. Sådan et der glas. Så vi kan spytte måske den her ud, hvis den er meget dårlig. Eller Den her ud, hvis den er meget dårlig. Der skal lige sige en enkelt ting. Der kan godt være salt i vand i den grønne her. Jeg ved ikke med den her. Jeg har smagt de grønne. Ja, det har jeg. Men slet skal stå derovre. Og det er til at få den grimme smag væk. Og vi kan spytte alt det der, det der kan vi spytte ud, hvis vi ikke kan lide det. Så spytter vi det ud i det der glas. Ja, det har vi fundet ud af. Når man tilbage til Okay, vi stiller glasset. Hvor I kan rent faktisk. Vi stiller glasset. Hvor skal vi stille det? Vi stiller det her. Lige midt. Ja. Godt, man kan se lidt af det. Lige rundt. Jeg kan dit glas. Det skal også stå derfra. Det skal stå her, fordi jeg kan se det. Okay, lad os komme i gang. Den første vi tager. Det er... Den lille. Nej. Vi tager den grønne. Okay. Det kan siges, den kan rent faktisk smage lidt af saltvand. Så, er vi klar? Ja. Og for en sikkerheds skyld, så lige dyk den i vand. Den nederste bund. Kun lidt af det. Dyk lidt af det i vand. Den her bund. Ja, bare dyk lidt af det. Den er alt stærk nu. Vil du begynde? Nej, vi gør det på samme tid. 3, 2, 1 nu. Vi lader stå lige på det din mund. Du skal starte, Vilas. Hvordan smager den? Fint video. Det bliver klamt det der. Tag noget drik. Vi får helvede. Og så tag en bid af den her dumme tomat. Tomaten er der bare for en god skyld. Klar. Kæft, den smager dårligt. Er den ikke bare dårlig? Jo, det ved jeg. Den er ikke stærk. Hold kæft, den er dårlig. Jeg kunne ikke engang have den i munden i 5 sekunder. Jeg tager lige sådan en der. Det var bedre.
Ja, undskyld, vi spiser lækker slikker. Mm. Bliver vi nødt til. Det ser sjovt ud, det her slik egentlig. Okay. Det var bedre. Og jeg stod i smagen af den der. Og jeg skal lige sige sådan ting. Der er saltvand i det der. Ja. Ignorant det. Ej, Bare for hurtigt, vi har ikke den samme trøje på. Vi har aldrig haft. Men vi kan sige, den her smagte af helvede. Helvede. Jeg tør næsten ikke bruge det til at det bid af den her. Heller ikke mig. Vi tager en lille bid. Dypper den i vandet. Ja, okay. Nej, dyp det hele i Det vand. der ligner et nummer. Jeg dypper det lige. Ja, ned i vandet. Ja, vi holder den lige dernede i 10 sekunder. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Øjeblik. Den dufter mere af vand nu. Og det der lavest. Det ligner lidt et nuseri. Jeg kan godt se det. Det skal vi ikke til nu. Tør den lige. Tør lige dine fingre også. Så lad os komme i gang med den. I kan skrive ned i kommentarerne, vi kan lige like den. Ja, det tager vi så til Vi sidst. kan lige slå mig. Okay. Jeg sætter mig på knæ. Det er bedst, når man sidder. Så op knæene. Jeg sidder allerede på knæene. Jamen, sidder som mig. Er I klar? Nej. Eller Jeg er klar. Jeg spurgte dem, der er ude. Nå, Er I klar? ja. Klar? Ja. Parat?